Halløj. Så alt godt herfra. Hvad kan jeg tage med videre fra op? Og der vidste jeg bare, der skal jeg gå. Performance, det skulle gå for sig selv. Det er pisse fedt. Det her med at kunne snakke foran andre mennesker. Et meget andet blik på verden og på kunst. Og det giver mig et ønske om at udtrykke ting på andre måder, end man lige tror til at starte med. At man har prøvet at få en vurdering af ens arbejde, i stedet for et tal smasket i hovedet på en i forhold til, hvor godt man gjorde det. Man får ligesom et rum, hvor der er plads til, at vi kan få afprøvet alle vores skøre og sjove idéer. Og den frihed har gjort mig bedre til at tage initiativer. Vi skulle tage mere ansvar for vores egen skolegang og vores egen læring. Og sådan er det også rigtig meget på gymnasiet. Finde en lidt federe løsning, selvom den er lidt sværere. Det der med at tænke ud af boksen. Man dyrker fællesskabet rigtig meget i 10. op. Teamudviklingsroller. Man vender det meget indad og siger, hvilken rolle i det gruppesamarbejde, man så selv har. Jeg har lært folk, der er forskellige. Synes jeg også, det har været rigtig fedt, at man har sammensat forskellige fag til at lave enten et projekt eller en performance, hvilket man også kan tage videre i de store opgaver i gymnasiet. Jeg har lidt så forgivet, at det der med, at lærerne er så dygtige, og de altid vil hjælpe dig. Jeg kan jo bruge det hele. Det er jeg bare så glad for. Jeg savner at tage over rigtig meget. Du kan bare springe ud i det, fordi så lærer du det nok.